Sort er et reklamebureau med speciale inden for mode og livsstil. Vi arbejder inden for specifikke spidskompetencer, som er baseret og funderet i modebranchen. Det er vores speciale. Det er det? Ja. Altså, der er bare ikke mere at sige om det. Nej. Jeg synes, der var et stort behov for et reklamebureau i Danmark, som var sammensat kun med spidskompetencer inden for mode og livsstil. Jeg synes, det reklamebureau, jeg har arbejdet med gennem tiderne, synes jeg ikke var dygtig nok lige inden for den specifikke genre. Også noget med mode, det bevæger sig på en bestemt måde, i et bestemt tempo, og det er et bestemt sprog, man taler i modebranchen, som er meget forskelligt fra det sprog, der bliver talt på reklameskolen, for eksempel. Det er en anden måde at kommunikere på, som er svært at forklare, men som kræver erfaring. Jamen, modebranchen er jo sådan en finurlig branche, hvor mange af de ting, der sker, og meget af det er sådan lidt, man kan ikke lære om det nogle steder, man kan ikke læse om det nogle steder. Det er learning by do it. Man kan ikke tage en uddannelse i det. Der er ikke nogen, der hedder at tage en uddannelse i modebranchen, det findes ikke. Jeg synes, vi i Danmark har en tendens til at være er det for middelmådigt? Det kan man vel godt sige. Ja, det kan man godt sige, Det er lidt hårdt at bruge, men middelmådighed inden for kommunikation. Vi tænker simpelthen ikke stort nok om os selv i forhold til, der er virkelig mange dygtige designere i Danmark. Rigtig mange dygtige produkter og top-seje firmaer. Vi må godt være sådan lidt store armbevægelser med. Ja. Det kan vi godt tænke os at implementere vores kunder, at de tænker lidt større om sig selv. Vi vil gerne have, at den danske modebranche tager sig selv alvorligt. Altså, og kigger på sig selv med nogle kritiske øjne og siger, jamen, hvordan er det, at vi kan gøre det her bedre? Det er ikke på den måde ment, at der ikke er mange, der gør det godt. Men hvis vi taler specifikt inden for markedsføring især, så synes vi, at niveauet er for lavt i Danmark. Ja. I vores øjne, så kan man kun rykke sig, hvis man kigger på sig selv med kritiske øjne. Og det er der, vi gerne vil hen. Ja, altså vi tænker ikke på finanskrise som noget entydigt negativt. Tværtimod, så tænker vi på det som en god mulighed for en masse virksomheder. En mulighed for, at de kan gå ud og kigge indad, se på sig selv. Og lige ryste posen. Ja, hvem er jeg? Hvad er det egentlig, jeg gør? Og rydde op i deres virksomheder og blive endnu bedre. Sort er jo the black label inden for markedsføring. Jeg elsker sort. Sort er bare vinderen. Sort vinder. Det er derfor, vi hedder sort. Ja, du kan godt sige, din lille. Ja, undskyld. Ja, det er ille set. Ja, så bliver han sendt ud. Ud på gangen.